Hov, hvad var det? Var det miskissen? Ja, men du får ikke spise miskissen, vel? Du ser uartig ud. Så skal det blive en. Hva? Nej, ikke mere. Så er det. Hvor er du henne? Hva? Er du kommet til dyrlægen i dag? Hvad sker? Er du kommet til dyrlægen? Hva? Hvor skal det blive? Hva? Det var godt. Det var godt. Så prøv bare at tage nogle billeder af det. Hej, Skitty. Hej, Skitbin. Hej. Hej. Hvad var det?